Hej og velkommen til Simple Danish podcast. I dag skal vi snakke om al slags sport i Danmark. Hvad der er populært, hvad der ikke er, hvad vi er gode til og hvad vi er pænt dårlige til. Inden vi kommer for godt i gang, vil jeg gerne gøre lidt reklame for vores nye nyhedsbrev, der hedder Simple Danish Newsletter. Her deler vi ugentligt vores bedste tips til at lære dansk og til at trives i Danmark. Vi giver dig anbefalinger til film, serier, musik og bøger, og så hjælper vi dig med at forstå, hvad der sker i det danske samfund her og nu. Der er allerede over 1000 af jer, der har tilmeldt jer, og vi er så glade for den respons, vi har fået fra jer. Nyhedsbrevet er gratis, og du kan allerede læse de første 30 udgivelser og tilmelde dig på vores hjemmeside denmarkandme.com/newsletter. Lad os starte med fodbold. Fodbold er en af de mest populære sportsgrene i Danmark, og mange danskere elsker at se og spille fodbold. Det er en sport, der samler folk på tværs af alder, baggrund og køn. Hver weekend spiller tusindvis af børn og unge og voksne fodbold i lokale klubber og deltager i turneringer over hele landet. Selvom Danmark ikke er et af de bedste lande i verden, når det kommer til fodbold, har vi stadigvæk haft nogle bemærkelsesværdige øjeblikke. Et af de største øjeblikke var, da Danmark sensationelt vandt EM, Europamesterskaberne, i 1992. Det var en sejr, mange danskere stadigvæk er stolte af. Vores landshold har kvalificeret sig til VM og EM flere gange, men vi når ikke altid lige langt i turneringerne. Vi har også haft lidt succes med vores fodboldklubber. FC København og Brøndby IF er blandt de mest kendte klubber, og de har flere gange spillet med i de europæiske turneringer som Champions League og Europa League. På trods af vores udfordringer på den internationale scene, er passionen for fodbold stor i Danmark. Det er både børn og voksne, der spiller det i deres fritid, og endnu flere samles foran tv-skærmene for at se landskampe og store internationale kampe. I Danmark er fodbold mere end bare en sport. Det er en stor del af vores kultur og samfund. Man kan ikke snakke sport i Danmark uden at nævne håndbold. Håndbold blev faktisk opfundet i Danmark, og vi har en lang tradition for at være dygtige til denne sport. Det siges, at den moderne håndbold blev udviklet i slutningen af 1800-tallet, og siden da har den udviklet sig til en af de mest populære i Danmark. Vores herre- og kvindelandshold har vundet mange medaljer i både Europamesterskaberne, EM, verdensmesterskaberne, VM og de olympiske lege, OL. For eksempel vandt det danske herrelandshold verdensmesterskabet i 2019, 2021 og i 2023. Vores kvindelandshold har også haft stor succes, især i 1990'erne, hvor de vandt guld ved både EM, VM og OL. Håndbold er en sport, som mange danskere følger tæt, og det er en vigtig del af vores sportsidentitet. Håndbold er en sport, der dyrkes af mange børn og unge i Danmark. De fleste skoler tilbyder håndbold som en del af idrætsundervisningen, og
der er mange lokale klubber, hvor børn kan spille håndbold fra en tidlig alder. Håndbold er kendt for at være en hurtig og fysisk krævende sport, men den er også sjov og spændende. Håndbold er kendt for at være en hurtig og fysisk krævende sport, men den er også sjov og spændende, hvilket gør den populær blandt både spillere og tilskuere. Når det kommer til OL, de olympiske lege, har Danmark klaret sig godt i flere discipliner. Vi har vundet medaljer i sejlsport, svømningen, cyklingen og roning for at nævne nogle få. For eksempel har Danmark en stærk tradition inden for sejlsport, og vi har vundet mange guldmedaljer. For eksempel har Danmark en stærk tradition inden for sejlsport, og vi har vundet mange guldmedaljer gennem årene. Cykling er også en stor sport i Danmark, og her bliver vi selvfølgelig nødt til at nævne Jonas Vingegaard, der lige nu er blandt de bedste i verden inden for cykelsporten. Med 2 Tour de France sejre er han suverænt Danmarks største cykelstjerne nogensinde. Udover ham har vi også Mads Pedersen og Magnus Kort, som har gjort det fantastisk til turen. I kvindernes Tour de France har vi også Cecilie Uttrup Ludvig og Emma Bjerg, der er værd at kende. Cykling er allerede en ekstremt populær sport i Danmark, men efter Jonas Vingegaard vandt Tour de France, er det stukket helt af, altså gået amok, i Danmark. Udover de her sportsgrene har Danmark også haft succes i andre discipliner, som badminton og svømning. I badminton har vi stjerner som Victor Axelsen og Caroline Marin, som har vundet verdensmesterskaber og olympiske medaljer. I svømning har Rikke Møller Petersen og Pernille Blume gjort det godt. Som noget af det sidste vil jeg tale lidt om, hvordan sport løber rundt, altså fungerer i Danmark. Modsat andre lande er der ikke så mange penge i sport i Danmark. I stedet er det drevet af mange frivillige. Fra børn er helt små kan de melde sig ind i frivillige sportsforeninger. Det gør det muligt at lære en ny sport, men også at få nye venner og blive en del af et fællesskab. Og de her foreninger, de spiller en kæmpestor rolle i det danske samfund. Det er en fantastisk måde at være aktiv på, og samtidig møde nye mennesker. Der er rigtig mange danskere, der har gode minder fra deres tid i en forening, hvor de har lært værdier som samarbejde, disciplin og fair play. De her foreninger, de er primært drevet af frivillige, som arbejder hårdt på at arrangere træninger, kampe og sociale aktiviteter i klubberne. Og det er med til at skabe en stærk følelse af fællesskab og sammenhold, som er med til at styrke de sociale bånd i det danske samfund. For mange er det også en måde at engagere sig i deres lokalsamfund på og bidrage positivt til andres liv og møde nye mennesker. Foreningerne er også en måde at integrere nye borgere i Danmark på. Der er mange tilflyttere, som deltager i sportsaktiviteter og på den måde finder en vej ind i det danske samfund. Gennem sporten, der lærer de ikke kun sproget og kulturen, men de får nye venner og netværk. Selvfølgelig er foreningslivet også med til at fremme sundhed og trivsel. Ved at dyrke sport regelmæssigt holder man sig fysisk aktiv, hvilket er godt for krop og sind. Det var alt for denne episode af Simple Danish Podcast.
Vi er rigtig glade for at være tilbage, og jeg håber, I har nyt at høre om sport i Danmark. Husk at følge os for flere episoder om samfundsrelevante emner på simpelt og let forståeligt dansk. Tak fordi du lyttede med. Vi ses.